I dag er det søndag, og det er ikke bare en hvilken som helst søndag. Det er den første søndag i måneden. Det betyder, at vi har åbent hus hos Lindholm Collection. Så når du har set den her video færdig, hvis du vel og mærke gør det for morgenen af, så skal du få sko og jakke på og en smut til Viborg, for vi holder åbent hus mellem 11 og 16. Det gør vi jo med en masse gode tilbud på biler. Pølsevognen er selvfølgelig klar, der er kaffe på kanden, og så har vi jo et knaldhamrende godt tilbud på Shell V-Power, benzin og diesel, hvor du faktisk kun lige netop i dag sparer 50 øre per liter. Så velkommen til Åben Hus i dag 11-16 hos Lindholm Collection. Vi ses. I en tid, hvor det ene historieløse bilmærke efter det andet popper op, så vil vi her på Lindholm TV hylde de rigtige traditionsmærker. Sådan et skal vi kigge på i dag. Velkommen til Lindholm og de ikoniske biler. Alfa Romeo. Bare navnet. Man ved, det er noget særligt. De har produceret biler siden 1910. Ferrari, de startede altså først i 47, Porsche i 48. Men 1910 i Milano, der startede Alfa Romeo. De har alle dage været en bil for fejnsmækkere. Sloganet Cuore Sportivo, altså sportsligt hjerte, har fulgt dem helt fra start af. Og allerede et år efter introduktionen, altså i 1911, begyndte man at køre motorløb første gang. Få mærker har stoltere motorsportstradition end Alfa Romeo. I 1920 var det for eksempel en vis Enzo Ferrari, der stillede op for Alfa Romeo i Targa Florio. I 1951 vandt vel måske nok alle tider største Formel 1-kører Juan Manuel Fangio verdensmesterskabet i en Alfa. Og faktisk så har Alfa været repræsenteret i Formel 1 enten som direkte team eller som konstruktør eller motorleverandør helt fra 1950 og til 87. Desværre så har man i Italien gået med hovedet helt op i den italienske spaghetti-nums de sidste 20 år, og det gør faktisk, at Alfa Romeo, en af tidernes største traditionsmærke, stille og roligt er ved at glide ud i glemsel. Det skal det ikke få lov til. Det vil jeg personligt. Jeg har kæmpe Alfa Romeo i hjertet, haft det altid stort set. Det vil jeg kæmpe for. Det vil vi på Lindholm TV kæmpe for. Forza Italia, Forza Alfa. Og nu kigger vi på dagens testbil, Alfa GT Junior, Stepnose. Den hører til det, der hedder 105-serien, som faktisk allerede i 1963 kom som Giulia Sprint GT og kører helt frem til 77 i en eller anden form. Den, vi har fat i her, er en sjælden bil. GT Junior 1300. Stepnose eller Scalino, som den også hedder. Og det var, fordi de første år, de havde den her meget karakteristiske kant, hvor at frontblikket det ligesom var forsat en centimeters penge i forhold til forskærmene. Det er sikkert nok været, fordi der har været en italiener, der har forregnet sig, og i dag så er det bilens allerstørste aktiv. Som altid, så er Alfa de lavet ret avancerede biler. Så sådan en GT-model her, den kan hedde GT Junior, den kan hedde GT, den kan hedde GTA, den kan hedde GTV. Den har motorer fra enten på 1,3 liter, 1,6 liter, 1750 eller 2 liters, og med effekt alt fra 89 heste, som den her har, helt op til 240 heste i de vildeste racerversioner. Fælles for dem alle sammen, det er, at det er aluminiumsmotorer med to overlæggende knastaksler. Det er to dobbelt Weber karburator, som giver den her fuldstændig umiskendelig alfasnær. Altså alle ved, hvordan en luftkølet Porsche 911 lyder. Men kan I huske, hvordan en rigtig Alfa med dobbelt V, hvordan den lyder? Den har en fantastisk lyd, og den må vi ikke glemme, for det er et vigtigt stykke bilhistorie. Den havde også allerede dengang skivebremser hele vejen rundt. Den havde femtrins gearkasse, og er jo bare en fantastisk velkørende bil, som vi skal ud og teste lige om lidt. En omdrejningsvillig lille fætter, den her. For det var jo sådan, at langt de mest udbredte, det var 1,6, eller den her meget ikoniske motorstørrelse, 17,5. Alfærene kørt med, men lige netop i Italien, hvor man betaler vejskat eller registreringsafgift ud fra bilens motorstørrelse, der lavede man den her lille 1,3 liters motor med lige omkring 90 heste ved 6.000 omdrejninger, så der skulle gryden altså bare holdes i kog. Og det gav faktisk nogle meget fornuftige præstationer, 0-100 på sådan 12-12,5 sekund. Det var hurtigt i 69. En folkevogn brugte vel 10 sekunder længere. Over 160 km på toppen og bare derudad. Og i øvrigt, så kunne man jo ikke udefra se, om det var en 1300 eller det var en 17,5. Nu skal vi ud og køre.
the sky like a bit of peach of pie, it's amore. Og det er det underlyme amore, det her. Alfa GT Junior. Hvor er det en fantastisk lyd. Render den af i vildskab? Ej, det gør den ikke. Er det en køreglad lille fætter? Det tror jeg nok. Nu er vi altså kommet ud og køre italiener. Alle, der har kørt i en italiener fra 60'erne, 70'erne eller 80'erne, de har hørt om det, man kalder gorillasyndromet. Gorillasyndromet, det var, at italienerne, de havde en mildt sagt besynderlig kørestilling i deres biler. Så når man sidder med godt bøjet ben, så sidder man med fuldstændig strakt arme. Altså, det har altid været sådan med italienske biler. Der har egentlig været mange ting, der har været sådan en lille smule håbløse. De er bare så pokker svære ikke at holde af. Og sådan er det også med sådan en Alfa GT. Giv lige til Sprint, GTV, GT Junior, kært barn mange navne. Som jo stort set kører uændret. Det med stepnose, Galino-fronten, stepnose. Kantenhauber, som vi siger i Tyskland. Det var alene op til sidst i 60'erne, man kørte med det. Så forsvandt det. Så har man lært at få lavet tolerancer på mindre end en centimeter. Men ellers så kører modellen stort set uændret frem til 1977. Og den er gudesmuk bil. Den er også tit blevet kaldt en Alfa Betone Coupé, fordi det var ligesom Betone, der var designhus på den. Men det var ikke Betone, der designede den. Det var derimod en ung designer, der hed Giugiaro. Han lavede senere sit eget designhus i taldesign. Men Giugiaro slog stregerne til den her. Og alle, der har fulgt lidt med i bilhistorien, de ved, at Giugiaro jo er en af de allerstørste bildesignere overhovedet, der står jo bag kæmpe, kæmpe, kæmpe store design-ikoner. Lige så vel som Betone gør. Og jeg synes, sådan en bil her, den er på det design. Det er 60 år gammel. Det er gudesmuk. Det er gennemført god stil. Og et eller andet sted, så forstår jeg ikke helt, hvorfor er den på sin i 11, den skal være mere end dobbelt så dyr, som sådan en bil her i en tilsvarende alder. Altså Alfa'en, sådan en her fra 69, den kører bare godt. Der er selvfølgelig noget vindstøj, ja, det er der ved gud over i 69 og i 11. Men 5-trins gearkasse, rigtig omdrejningsvillig maskine, lyder fed. Det er jo bare gennemført god italiensk stil alle steder med de her karakteristiske runde ure inde i bilen. Og det er bare Le Dolce Vita, det er søde liv med Q8 og Sportivo, sportslige hjerte. Det er gennemført fedt. Og jeg synes simpelthen, hvor er det en skam, at der ikke er flere, der har øjnene op for Alfa i dag. Og man skal jo ikke give mellemgas, når man kører en Alfa. Ikke fordi det er nødvendigt, men det lyder bare fedt. Vi skal huske Alfa. Sætter man ned i Milano, som før nævnt har gået med hovedet helt op i den italienske spaghetti-rumpet nu i 20 år. Fordi det man har, man har fuldstændig snork, hamrende sov i timen. Og hvor er det en skam? Hvor findes der vildt mange fede Alfa igennem tiden? Altså i nyere tid, så den største succes, man har haft, det var i 1997, da 156'eren kom. Aldrig før havde verden set en familiebil, der så sådan ud. Man har aldrig set en bil. Det var jo helt skørt, at nummerpladen sad ude i den ene side. Det blev årets bil i Danmark i 97. Det blev en kæmpe sælger. Jeg har selv været den lykkelige indehaver af nogle af dem. Jeg har parallelt importeret rigtig mange nye Alfa op igennem nullerne. GTV, Spider, 156, 159, 166, og fælles for dem alle sammen er nogle fantastisk velkørende biler. Man skulle leve med nogle særheder. Og man kan sige, for 156'ernes vedkommende, det var lige pludselig en Alfa Romeo fra, at det var ultra, ultra, ultra nørdet at køre Alfa. Så var det lige pludselig en bil, der tiltrækte Audi-kunder og sådan noget. Men Audi-kunder eller BMW-kunder, de var jo ikke vant til, at når de kørte over et fartbump, om morgenen, når der var få varmegrader og lidt fugtighed i luften, jamen så knirker sådan ind i bæreomsbøsningerne. Det er ikke en fejl, det er en facilitet, fordi det er en Alfa. Det er en funktionslyd. Det var man ikke vant til i Tyskland. Det krævede lige lidt tilvænding. Men siden dengang, så lavede man 159'eren.
også en fantastisk smuk bil. Hvad gjorde man så? Ja, så puttede man en motor i fra en Vectra 2,2. Jamen, den motor duede jo heller ikke i en Vectra 2,2 for pokker, hvordan i himmels navn. Det er jo verdens mest usportslige motor. Den er jo 3 under 3.000, og en omdrejning er umuligt at hive over 4. Jamen altså, hvordan kan man finde på det? Det er jo ikke engang nytårsløg, det er jo herværk. Sidenhen kom der en ørkenvandring. Så kom der en Giulietta, man hævde liv i Giulietta-navnet igen. Faktisk en meget fin bil. Så lavede man en Mito. Bare hold, stop. Og for 10 år siden, 2015, der hævde man liv i Giulia-navnet igen. Og lavede en ny Giulia. Fantastisk velkørende bil, fantastisk velkørende bil igen. Og så dræbte man den med en for høj pris. Siden dengang, der er ikke kommet noget som helst fra Alfa. I dag udgør Alfa-programmet af én model. En fuldstændig kikset højbenet lille SUV, der hedder Tonale. Som man enten kan få med en fuldstændig baglam hybrid, eller et eller andet fuldstændig indetigende pis. Prøv at, det er fandme også nytårsløjer, det er herværk. Hvordan kan man finde på et 124 år gammel traditionsmærke, 114 år gammel traditionsmærke. Hvordan kan man finde på at skamride historien på den måde? Det skulle skamme sig. Jeg synes, vi skal alle få tilbage i folks bevidsthed. Ikke de nye, det kan være fuldstændig ligegyldigt. Altså sådan en Tonale er muligvis markeds mest ligegyldige bil. Men de gamle. Prøv at komme du op til en café i en gammel elver. Så er det lidt det valg, alle de andre også har taget. Kommer du i en gammel Alfa GT eller en Alfa Spider? Det er bare gennemført god stil. Det er bare gennemført god stil. Og jeg tror jo sagtens, at vi kan få en ny generation til at synes om Alfa Romeo, motorsportshistorien. Jamen, hvor er det en fantastisk historie. GT-modellen hedder Giulia Sprint, som den jo startede. Giulia Sprint GT, som den jo startede med at hedde i sin tid. Skulle man jo selvfølgelig også lave en racerbil af. Og faktisk allerede i 1966, så vandt den Europamesterskabet for standardvogn. I en 1600 GTA-udgave, som jo var en lettet version. De første jo med smal karosseri, senere lavede man med lidt bredere karosseri, lidt sådan Escort BDA-agtig med store påsatte skærmbuer og aluminiumskarosserier. De helt hardcore af dem kørte med aluminiumskarosseri. Det er bare en fantastisk bil. Vi bør hylde den her historie. Fra 87 og frem har Alfa ikke været involveret i motorsport, Formel 1 i hvert fald. Men man har været involveret i standardvogn, naturligt nok det italienske standardvognsmesterskab, sidenhen også det britiske standardvognsmesterskab, som man vandt i 92 måske. I 93, der kom en af nyere tids mest fantastiske racerbiler, da man valgte at gå ind i den tyske DTM racerklasse med 155 Ti V6. Det er en af nyere tids absolut fedeste racerbil, og man vandt også titlen, den DTM-titlen, suveræn stil i 93 med italienske Nicola Larini bag rattet i en 155'er. Sådan en lille V6'er, der snorer 12.000 omdrejninger, jamen for satan, den synger bare. Fantastisk bil, gudsmuk bil. Og så gik det så ned ad bak derfra. Kære Fiat, Stellantis hedder det nu, som har Alfa. Ved I ikke godt, vi prøver at tage det her lidt seriøst. I har et traditionsmærke. I har 100, over 110 års motorsportshistorie. Lav da for pokker noget andet ud af det, end en eller anden smal, højbenet husmor, indetigende hybridbil. Jamen, hvor skammelig må tingene blive? Stop for fanden, altså. Det er nu ikke kun mig, der har fået øjnene op for de her gamle Alfa. Det har markedet faktisk også i rigtig mange år. Der har de været helt utrolig billige. Det er dog som om, at her over de sidste 5 år, der er de
kommet lidt med prismæssigt. De er stadigvæk rigtig, rigtig fornuftige. De koster jo stadigvæk langt, langt, langt mindre end mange andre klassikere med meget mindre historie. Men prisudviklingen, de har faktisk taget en prisudvikling på plus 32% over de sidste 5 år, lige nøjagtigt sådan GT Junior her. Og det er faktisk med en stigende tendens, således er de inden for de sidste år steget 10%, hvilket er ret godt i et marked, hvor rigtig mange biler reelt set er faldet lidt i pris. Det er bare stadigvæk rigtig lang vej. Altså kigger vi på 69'eren i 11'er, der skal være i orden, så giver man jo et eller andet sted mellem 600.000 og 800.000 for sådan en bil i dag, eller jeg vil sige fra 600 til 1 million, afhængig af stand. Og for 300.000, altså for et sted mellem det halve og en tredjedel, der får man altså sådan en fuldstændig fantastisk fin Scalino Stepnose GT 1300 Junior. Det synes jeg bare kan noget. Og ja, du kommer ikke til klassiker træf, fordi den samme bil, som alle de andre, de gør. Du er formentlig den eneste, der kommer. Det er du med sikkerhed ikke, hvis du kommer ind i 11'er. Og så synes jeg bare, hvor er det bare en fantastisk bil. Vil du ligesom mig være med til at sætte yderligere fokus på Alfa Romeo igen? Så skulle du tage og kigge på en GT Junior, en Alfa Spider, en GTV eller en af de andre utrolig mange fine Alfa'er, hvor man får helt exceptionelt meget køreglæde for rigtig fornuftige penge. Vi har lidt forskellige stående ved Lindholm Collection, så kig forbi og lad os få en alfasnak. Der er garanti for køreglæde. Jeg håber, I synes om, hvad I så. Vi er jo i luften hver søndag kl. 8, og det er vi enten med ikoniske biler, med leasing i øjenhøjde eller med elbiltest. Så husk at trykke like og abonnere, og så ses vi igen på Lindholm TV. Tak fordi I så med.